Jamen, der har været den udfordring, at når man som gæst ankommer til tårnet, så skal man først igennem en sikkerhedskontrol. Og det vil sige, at man er faktisk ikke rigtig trådt ind i restaurantens værtskab, fordi det er ikke restauranten, der står for sikkerheden. Det er betjentkorpset på Christiansborg. Så på den måde så skal man egentlig igennem to forskellige systemer. Man skal igennem Christiansborgs sikkerhedssystem, før man når til restaurantens servicesystem, så at sige. De to ting vil vi gerne have syet mere sammen. Vi har brugt det område, der hedder co-creation i NICE-manifestet, som handler om, at man går sammen om at udvikle en løsning. Og i vores tilfælde der har vi haft sikkerhedspersonale, og vi har haft servicepersonale, som har gået sammen om at finde nogle løsninger på den her udfordring, de havde i tårnet. Der var en masse små tiltag, vi har gjort, og jeg tror, at det, der har været den primære læring i vores eksperiment, det har været, at det handlede om at finde alle de små ting, som gjorde den store forskel. Fordi der var helt fra, at man skulle have en bedre kommunikation mellem betjente og servicepersonale, så skulle man også ændre lidt på den skiltning, man havde osv. Mange små bitte greb, som i virkeligheden har gjort den samlede forskel. Et af de vigtigste aspekter fra det her eksperiment, det har været at finde ud af, at sikkerhed og service, det sagtens skal gå hånd i hånd. Og faktisk er det noget, som Christiansborgs betjentkorps i dag arbejder videre med, at det ikke kun handler om sikkerhed, det handler også om service, og det er en del af deres strategiske arbejde med hele det samlede betjentkorps i dag.